om din søn. Og tak, at du har sendt sandhedens ånd til verden for at åbenbare og herliggøre din søn på vores hjerter til tro. Jeg beder dig om, at du også vil gøre det nu. Dit navn til ære og os til evig frelse og velsignelse. Amen. Den tekst, som vi skal lytte til, den handler om patriarken Jakob og om Jakobs drøm. Og vi skal læse 1. Mosebog 28 fra vers 10. Jakob tog afsted fra Beersheba og gav sig på vej til Karan. Og han kom til et sted, hvor han blev natten over, for solen var gået ned. Han tog en af steinene der på stedet og lagde dem under hovedet, og så lagde han sig til at sove der. Der havde han en drøm. Se, en stige var rejst på jorden, og toppen nåede til himlen. Og se, Guds engler steg op og steg ned på den. Og se, Herren stod over den og sagde, jeg er Herren, din far Abrahams Gud og Isaks Gud. Det land, hvor du nu ligger, vil jeg give dig og din æt. Din æt skal blive som støvet på jorden. Den skal udbrede sig mod vest og mod øst, mod nord og mod syd. Og i dig og i din æt skal alle jordens slægter velsignes. Se, jeg er med dig og vil bevare dig, hvor du går. Og jeg vil føre dig tilbage til dette land. For jeg vil ikke forlade dig, før jeg har gjort det, jeg har sagt dig. Da Jakob vågnede af sin søvn, sagde han, og sagde, hvor forfærdeligt er ikke dette sted. Her er sandelig Guds hus. Her er himlens port. Amen. Hvem er heltene i Bibelen? Hvem er de store helteskikkelser? Da jeg var dreng, så lærte vi en sang i søndagsskolen, hvor vi sang, at jeg vil ligne Daniel, og jeg vil ligne Ruth. For Daniel var en modig mand, og Ruth, hun var så god og sand. Og det er tankevækkende, at den sang om to helte, den havde et vers, og ikke mere. Der er ikke mange i Bibelen, som vi kun hører for deres gode sider. Og dem, som fylder mest i Bibelen, dem, som Bibelen bruger lang tid på, det er ikke mennesker, som vi vil placere højt, når det drejer sig om at lykkes i det at gøre Herrens vilje. Men det er mennesker, som vi vil placere meget lavt, når det drejer sig om at følge og gøre Herrens vilje. I det nye testamente, så er der to, som fylder. Hvis du læser apostlenes gerninger, så er der to personer, som fylder. Og det er de to, som i det nye testamente, når evangeliet skal bringes ud, så er det dem, Herren udvælger. De skal være de første blandt apostlene. Og det er Peter, og det er Paulus. De to, som faldt dybest af alle. Peter, som fornægter Jesus, lyver, bander på ham, kender jeg ikke. Han falder dybest af alle apostlene. Paulus, som tvinger de kristne til at forbande Jesu navn. De to udvælger Gud. De skal prædike evangeliet. Netop
mig, siger Paulus, har Gud udvalgt som den største af alle syndere, for at jeg skal være et vidne om Guds store nåde og barmhjertighed. Så jeg kan træde frem og sige, når han har frelst mig, så er der håb for dig. Så stor er Guds nåde. Dem udvælger Gud. De skal fylde. Fordi Gud vil prædike sin nåde til en synder som dig. Der er håb for dig. For Peter og Paulus blev frelst, og der er håb for dig. I Gamle Testamente, så fylder der fire personer. Abraham, som to gange lyver om sin hustru Sara, velvidende, at hun kan ende i en anden mands favn. Men han gør det for at redde sig selv. Abraham. Moses, som er en morder, en selvtægtsmand. David, som er en ægteskabsbryder, og som dræber en af sine allernærmeste, Urias, som har været med ham i ørkenen på flugt. Stået ved Davids side, ham slår han ihjel. Og så Jakob. Jakob, som er så bundet til jorden. Ham, som er så selvrådig ved selv. Ham, som tvivler på Guds ord og ikke vil komme til Gud, ikke vil bøje sig for Gud, som vil gå selv. Jakob, som ligner mig. Ham skal vi høre. For du skal høre, hvor stor Guds nåde er mod en Jakob som dig. Det er sådan en som dig, Gud går ud for at finde og frelse. Israel har en Gud, en vidunderlig Gud, Jakobs Gud. Vi synger for vores børn. Ingen er så tryg i far. Den har jeg sunget med vores tre drenge. Og jeg kender mine tre drenge, og jeg kender deres hjerter. Og jeg ved, at de rummer meget, som også er præget af modstand mod Gud. Og tvivl. Og jeg tænker, hvordan skal det gå dem? Og jeg kender denne tvivl hos mig selv. Og så synger vi, Jakobs Gud skal dig bevare. Vi har en Gud, som går ud efter dig, som er en Jakob. For han vil frelse dig, og han kan bevare dig og føre dig hjem. Nu hører vi om Jakob. Og vi hører, at solen er gået ned. Det er ikke tilfældigt, at der står det. Solen var gået ned. Det var den i Jakobs liv. Det var mørkt. Jakob havde bedraget sin far, og han havde bedraget sin bror. De to værste synder, man kunne begå i den kultur. Og bedrage sin gamle, blinde far, og bedrage sin egen bror. Så kan man ikke falde dybere. Og han havde også bedraget sin Gud, og nu var han på flugt fra far og bror og Gud, og han er i mørket. Og det er tankevækkende, hvor mange flygtninge vi møder i Bibelen. Hvor mange, der er på flugt fra Gud. Hvem er den første flygtning? Adam, han flygter, gemmer sig. Eva. Kain flygter fra Gud. Moses flygter til Midian, og han lever uden Gud. Han omskærer ikke sin søn Gazer. Han ved, han skal gøre det, han gør det ikke. Han lever uden Gud. Jonas flygter, tror han, fra Gud. Og vi kunne blive ved. Disse mennesker viser, hvad der bor i dit hjerte og mit hjerte af natur. Af natur er der én ting, vi ikke ønsker, og det er at komme til Gud. Og jo, vi er religiøse. Vi vil gerne have en Gud, men
ikke den levende Gud, den hellige, som afslører alt og møder os i sin hellighed og strenghed. Ham vil vi ikke møde, ham flygter vi fra. For vi tror, han vil mig det ikke godt. Når du hører Guds fodtrin i græsset, så reagerer din natur og siger, ham må jeg gemme mig for. Sådan var det for Adam. Han hørte Guds fodtrin, og så må jeg væk. For det ligger dybt i vores natur at tænke, Gud vil mig det ikke godt. Sandheden er, du har en Gud i himlen, som elsker dig højere end nogen jordisk far og mor, og kun vil dig det evigt godt, men din natur siger dig, nej, han vil mig det ikke godt. Og så flygter du. Sådan har vi det. Vi flygter fra Gud, og vi søger ikke Gud, men der er en Gud, der søger os. Det er jo fantastisk. Vi har en Gud, som går ud for at opsøge og frelse det fortabte. For han vil frelse os. Og for dig, for ham er du ikke bare en i mængden. Han har fulgt dig med sit blik, fra du blev født. Og han har tal på dine hovedhår og dine tårer. Og han vil, at du skal til himlen. Jeg så på bede emner herovre fra børnene og de unge. Mange gode, stærke bede emner. Med tankevækkende at læse, hvad de skriver. Men der er mange, der skriver om, at jeg må finde Guds vilje i mit liv. Hvad er Guds vilje med dit liv? Det ser du her. Gud vil have dig til himlen. Det vil han. Dig. Og han går ud efter dig. Prøv at slå op på Lukas 15. Lukas 15. Jeg bor disse dage hos Finn Vidar Knudsen, som sidder dernede, og Frederik. Og de har lige fået et lille lam. Og jeg har fået lov at stå og holde det lille lam. Det tror jeg aldrig, jeg har prøvet før, at holde et lille lam. Men jeg kom i den forbindelse til at tænke på denne tekst. Jesus fortæller en lignelse. Og denne lignelse åbenbarer, hvordan Gud har det med dig. Der fortalte han vers 3, Lukas 15, 3. Det du skal lægge mærke til nu, når jeg læser, det er, når du hører om Gud som hyrden, der går ud efter den ene. Jeg talte med Finn Vidars kone om det i går, og hun sagde, som vi hørte her, havde hun talt med en, som havde erfaring med får og lam og sauer og hvad det hedder heroppe. Ingen hyrde handler som denne hyrde. Nu skal du høre. Vers 3. Han fortalte denne lignelse til dem. Om nogen af jer har 100 sauer og mister en af dem, vil han da ikke forlade de 99 i ødemarken og gå afsted og lede efter det, den, som er kommet bort. Nej, ingen hyrde gør det. Ingen hyrde forlader 99 får i ødemarken og går ud efter en. Disse 99, de går til alle sider. Uden en hyrde, så er der ingen styr på dem. Men her er der en hyrde, som elsker den ene så højt, så han forlader de 99 og går ud efter den ene. For han vil redde den ene. Så dyrebar er den ene. Og han går bort, og så står der, til han finder.
Ingen hyrde gør det. Man kunne tænke, en hyrde kan måske søge en time, to timer, men så ikke mere. For hvad er et får værd? Men jeg har en i min familie, som ikke er et Guds barn, og som står mig meget nær. Og her står der, Gud går ud og søger, og bliver ved, og bliver ikke træt. Jeg bliver træt af at bede, men han bliver ikke træt, og han bliver ved, til han finder det. Og når han har fundet den, lægger han den på sine skuldre og glæder sig. Nej. Jeg stod med det lille lam i går, og det vejer måske 4-5 kilo. En lille lam kan man tage på sine skuldre. Men et stort, tungt får. Ingen hyrde tager et stort, tungt får op på sine skuldre. Jesu lille lam, jeg er. Nej. Jesu store, tunge, dumme får, jeg er. Og han tager mig op og lægger mig på sine skuldre og glæder sig og bærer mig hjem med glæde. Mig. Og når han kommer hjem, så beder han sammen venner og naboer og siger, glæd jer med mig, for jeg har fundet igen saven, som jeg havde mistet. Nej, ingen hyrde går rundt og banker på hos naboer og siger, nu skal vi holde fest, for jeg har fundet et får. Du har fundet. Jeg har fundet mit får, og vi skal holde fest. Men det er vidunderligt, det er virkeligheden i himlen, når en synder kommer hjem. Sådan er Guds hjertelag over for dig. Vi havde besøg i går aftes derhjemme ved kaffen efter mødet, og var sammen med en, som havde oplevet det her. Havde været væk fra Gud i en årrække. Og så kaldte Gud af hende. Og en nat, hvor hun ikke kunne sove, kom alle de gamle sange fra sangbogen tilbage, og de prædikede, Gud kalder på dig nu. Og næste morgen var hun klar over, nu må jeg komme. Og der er åbent for mig nu hos Gud. Og så fortalte hun i går, og så var det fantastisk at læse her bagefter. Tænk, der var fest i himlen for mig. Men det er der, når en synder kommer hjem. Sådan ser Gud på Jakob. Og derfor kommer han til Jakob. Og nu er vi tilbage i 1. Mosebog 7. Og vi skal lægge mærke til, hvordan Gud taler til Jakob. Jakob er på flugt. Han er på flugt fra sin far. Og fra sin fars Gud. Og så kommer Herren. Han tror, han kan flygte fra Gud. Men vers 13. Herren kommer og siger, jeg er Herren, din far, Abrahams Gud og Isaks Gud. Hvordan har det været for Jakob at høre det? Jeg tror, han har været forfærdet, rædselsslagen. Her står fars Gud, ham jeg troede, jeg kunne flygte fra. Jakob er vokset op i et hjem hos far og farfar. Isak og Abraham. Og han har mødt en Gud, som han har grund til at frygte. Gud kaldes i Gamle Testamentet for Isaks rædsel. Isak kendte til at frygte Gud, og denne frygt har Jakob mærket hos sin far. Han har mærket en frygt for den hellige. En ærefrygt, en ærbødighed, en dyb respekt.
Det har jeg også oplevet i det hjem, hvor jeg er vokset op. Jeg har mødt den hellige Gud hos mor og far. Mor læste en billedbibel med os, og det var ikke en vanlig billedbibel. Det var med gamle klassiske malerier og raderinger fra Doré. Og de har gjort et dybt indtryk på mig, for der møder du den hellige. Og du møder mange billeder, hvor du oplever Gud i hans strenghed også. Når du ser Gud sende syndfloden, og hvad det medvirker, hvad det fører med sig af dom og død over mennesker. Mænd, kvinder og børn. Mange vidunderlige billeder. Det er en vidunderlig Gud, men det er også en rystende Gud. Og jeg mødte den hellige Gud i min fars bønner. Min far bad, og han kunne bede længe. Men når min far bad, så mødte jeg i hans bønner en ærefrygt for Gud. Og når jeg kom ind på min fars kontor en sen nattetime klokken 2 om natten, så kunne jeg finde min far på knæ. Og det gør indtryk på en dreng at se far på knæ. Og jeg fik et billede af fars Gud. Men jeg mødte jo hos far og mor en tryghed og glæde. Hjemmet vores var præget af, at der var lys, og der var glæde, og der var frimodighed i mødet med denne Gud. Det var fars og mors glæde. Og når jeg voksede op, så tænkte jeg, hvordan kan det være? Denne Gud, hvordan kan far og mor være glad og have frimodighed hos denne Gud? Og min tanke var, noget, da jeg blev dreng, 11-12 år, så tænkte jeg, der må være noget hos far og mor, som lykkes, og som ikke lykkes hos mig. For denne Gud har jeg ikke ro med. Jeg har uro. Far og mor må kunne noget, og noget må lykkes for dem herinde, som ikke lykkes hos mig. Far og mor kunne synge salige vissen. De vidste, at de var frelst, men jeg vidste det ikke. Og jeg var bange for, at Jesus skulle komme igen, for jeg var ikke redd. Det var min tanke. Og jeg tænkte, hvad er fars og mors hemmelighed? Hvorfor kan de synge salige vissen? Og jeg undrede på det. Indtil en dag, jeg sad med mor og talte. Og så forstod jeg det. Hvorfor kunne far og mor synge salige vished? Fordi de sang, salige vished, Jesus er min. Det var fars og mors hemmelighed. Halleluja. De var ikke anderledes her. Men de vidste, Jesus er min. Og så kunne de kende den højere hellige. Men de kunne have frimodighed, glæde for hans ansigt. Se, det hjem er Jakob vokset op i, men han kender ikke hemmeligheden. Og nu står denne Gud der, Abrahams Gud, Isaks Gud. Men han kommer til Jakob, fordi han vil åbenbare hemmeligheden for ham. Før ham ind i denne hemmelighed. Og hvordan gør Gud det? Han prædiker evangeliet for Jakob. Og hvordan gør han det? Vi skal lægge mærke til to ting, når Gud prædiker evangeliet. Vers 14 og frem. For det første. Når Gud prædiker evangeliet, så handler det ikke om, hvad du gør. Det handler kun om, hvad han gør. Evangeliet handler om, hvad Gud gør og har gjort. Læg mærke til det. Jeg vil give dig. Jeg vil velsigne dig. Jeg er med dig. Jeg vil bevare dig. Jeg vil føre dig. Jeg vil ikke forlade dig. Jeg vil gøre det. Ikke et ord om Jakob.
I frelsen er du sat udenfor, og Gud gør alt. Og det er frihed. Åh ja, tænker du. Sådan var det engang. Jeg så det, og det blev stort for mit hjerte. Men det er jo 10, 15, 20 år siden. Og hvad blev det så til med dette kristenliv? Det blev ikke til det, det skulle have været. Du ser tilbage en lang række svigt og fald. Og ser du tilbage, tænker du, det var bedre, da jeg begyndte, end nu. Og der skulle være kommet noget, men der kom så lidt. Så skal du høre det næste, Gud siger til Jakob. Han åbenbarer en stige. Den når fra jorden helt op til himlen. Og den åbner himlen. Himlens port er her over denne stige. Hvad er det for en stige? Jeg var så glad at se, at i den norske bibel er der en henvisning under vers 12. En henvisning til Johannes 1:52. Her hører du om stigen. Jesus taler om stigen. Og Jesus siger, denne stige, som åbner himlen, det er mig. Jesus siger i Johannes 1:52. Dere skal se himlen åbnet, og Guds engle stige op og stige ned over menneskesøn. Hvad er budskabet? Kristus er den stige, som dækker alt mellem jord og himmel. Han dækker alt. Alt det, der skiller, har han fjernet. Og han dækker helt. Al synd er sonet og fjernet. Alle lovens bud og krav er opfyldt og væk. Og i forholdet mellem Gud og dig, der gælder et, og det er Kristus, som dækker alt. Og kære ven, det gjorde han, da du begyndte. Det gør han nu. Og det gør han for altid. Og der kommer aldrig en dag, hvor Gud siger, nu skal du komme med dit tillæg. Hvad blev det til med dit tillæg? Det ekstra, der skulle komme fra dig. Aldrig. Det er Jesus alene fra begyndelsen til enden. Og du må have et rum i dit hjerte, hvor der bare står Jesus alene. For det er det, Gud vil åbenbare. Det åbenbarer han for Jakob. Og hvordan reagerer Jakob? Han vil mig det ikke godt. Det ligger i Jakobs natur at tænke, nej, han vil mig det ikke godt. Og Gud vil ham det kun godt, men det ligger i naturen hos Jakob at tænke, nej, jeg må væk. Det er forfærdeligt. Her er himlens port. Tænk engang, han siger det. Her er himlens port. Hvor forfærdeligt. Han kan ikke se det. For det ligger i hans natur ikke at tro det. Jeg skal slutte med at fortælle om en oplevelse, jeg havde for en vinter. For nogle år siden en vinter. Jeg sad, og det var bidende frost udenfor. Meget, meget koldt. Og så hører jeg en fugl, der synger ude på vores terrasse. Og jeg kigger ud, og det er en ondulat. Det er januar måned, 10 graders frost, og der sidder en ondulat. Den skal ikke sidde der. Jeg kaldte på min kone, Leila. Hun er vokset op med ondulater, og hun kan tale med dem. Og hun så den ondulat, og tænkte, den skal vi redde. Så hun hentede et håndklæde, og så gik hun ud på terrassen, og så pippede hun og snakkede med ondulaten og kom tættere og tættere på. Og da hun var helt tæt ved den, så tog hun håndklædet hen over ondulaten og sluttede den. Men der var et lille hul. Og den lille ondulat, den kæmpede sig ud gennem det lille hul. Og den kom ud, og den fløj væk over huset væk. Hvorfor gjorde den det?
Fordi det ligger i dens natur at tænke, vi vil den det ikke godt. Men vi ville give den varme, og vi ville give den mad, og vi ville give den liv. Men nej, sådan har vi det med Gud. Men Gud giver ikke op. 20 år lever Jakob uden Gud. Vi hører ham ikke bede en gang. Men så kommer han tilbage, og Gud møder ham ved Jakobs vadested og kæmper med ham, indtil Jakob ser, at jeg har brug for én ting, og det er Guds velsignelse. Og beder om velsignelsen, og får velsignelsen. Og da han går tilbage over vadestedet, der hører vi, solen er stået op. Nu er der lys i Jakobs liv, for han er hjemme hos sin Gud. I noget. Gud skal takke lov. Der får vi lov at være og leve. Lad os bede. Kære Gud og Far, tak for din nåde mod syndere som os.